fedtebrød er bare en af julens klassikere. De smager knaldhamrende godt, og så tager det bare ingen tid at lave. Jeg kan allerede smage de her fedtebrød. Det bliver så sindssygt godt. Så lad os komme i gang med at lave dem. Kokos. Bum. Sukker. Ja. Og mel. Bum. Og så lige en lille smule hjortetaksalt, som gør, at det stivner op i jeres brød. Og det her, det er en knivspids. Der skal altså ikke være det her i. Blup. Sådan der. Så får I lige rørt alle de tørre ingredienser sammen, så der ikke er nogen klumper af noget af det andet. Smør i små tern. Og det er vigtigt her, at man bare lige skal samle dejen og lige få smuldret smøret godt ind i melet, men ikke ælte. Det er jo en småkage og ikke bolledej, vi laver. Så tager dejen, lige samler den i hånden og lige ruller den til en god pølsetykkelse. Kommer på bagepapiret, og så trykker du den let ned. Så er de klar til at komme en tur i ovnen. Whoop! Nu er fedtebrødene færdige, og de dufter bare så godt af både smør og kokos, og de er stadig lidt lune, og det skal de også være, når vi skal til at komme glasur på. Bare lige en tynd stribe ned gennem midten. Nu har vi altså jul igen, ellers er ikke skjule. Der kommer lidt i julestemningen, det her. Så kom der glasur på, og så er det faktisk bare at skære de her fedtebrød, inden de bliver for kolde, fordi så knækker de altså. Men du kan også skære på tværs snit. Det synes jeg er lidt pænere. Og det smarte ved at skære den på skrå, det er jo, at så kommer der de her ender, som jo ikke er så pæne. Og hvad skal man gøre med dem? Den skal man jo selv smage. Sådan der, så den var det faktisk at lave fedtebrød. Det er jul, det er jul!